En af dem, som har givet gode informationer, det er Henrik Thomsen, og du har været i det svenske, og det er gået rigtig godt for Staldens Heste fortsat. Ja, det må man sige. De præsterer jo på høj plan, så det er bare at nyde det, så længe det går godt. De sidste par heste, du har givet os gode info omkring, det har været Havana Sorto, det har været Excuse Me, som har lavet par regelpræstationer. Ja, begge heste har gået de sidste 3-4 starter rigtig stærke løb, selvom de måske ikke har fået fuld udbytte. Men det har hele tiden sådan ulmet lidt bagved, kunne man mærke, at det var startsporen, og en dag, når det hele det stemte, så kunne de godt være der. Der har de så været begge to. Det må man sige. Så har du to heste til start onsdag aften på jeres ro. Den første er i tredje løb, nummer 1, Hannibal Eis. Du er vel tilfreds med den senest på Lunden? Ja, han gik i fint løb og fik et fint løb og kom ud til angreb med 200 meter fra mål, men jeg kunne ikke gøre noget ved den hest, der vandt. Den var bare bedre på dagen. Så alt i alt, så var det en tilfredsstillende præstation. Og det er stadig sådan, at du helst vil køre ham i ryg? Ja, han skal ligesom lære at slappe lidt af. Han var lidt hissig her på Lunden sidst. Pullede det meget, både i opvarmning og under løbet, måtte jeg virkelig have fat i ham. Og det er klart, når de bruger kræfterne så forkert, så bliver der jo lidt mindre at køre med til slut. Så det skal vi have lært ham. Og forrige gang hernede, hvor Kasper Mølgaard kørte ham, der fortalte han også, at bortset fra den ærgerlige galop nede på hjørnet i opløbet, så virkede hesten faktisk fint. Ja, det sagde han. Han var meget tilfreds med hesten, så det var også ok. Hvordan skal vi vurdere ham i svensk konkurrence? Jamen, det bliver lidt det samme oplæg. Jeg kører med fra start fra spor 1 her, og så må vi se, hvordan det udvikler sig. Men helst et rygløb, det er det, jeg gerne vil køre. Men som sagt har jeg dårligt styr på konkurrenterne, så jeg ved ikke rigtig, hvad det er for nogle heste, jeg skal møde. Jeg har en fornemmelse af, at svensker måske kan undervurdere ham. Han er faktisk ikke så dårlig, ham her. Jeg mener også, at han skal være en god chance under den her præmiesum. Og med kun 8 heste, så tror jeg ikke, det ser helt håbløst ud. Og så er der selvfølgelig stor interesse i fjerdeløber omkring den spændende 5 L'Amiral S.I.S., som jeg har set i par starter nu. Det virker til, som du også har sagt, at være en rigtig hest. Ja, han er fin, har gjort det rigtig godt i første 2 starter her og fået nogle fornuftige løb, kan man sige, hvor ikke han har været misbrugt, og han har gået med fuld fart over mål begge gange. Så det er også det, der er årsagen til, at vi tager en chance her og starter i det her Breeders'-kraven. Ejeren havde et ønske, han havde betalt til løbet, og så synes han, det kunne være sjovt at være med. Som vi snakker om, det bliver jo rigtig gode hester, der kommer, men vi må køre med og se, om vi kan tage en af de mindre præmier. Nu har du prøvet at køre ham for ryg, du har kørt ham i spids. Er det underordnet, hvor han sidder? Ja, han er ligeglad. Han er allround. Han kan stort set det hele. Og det er klart, at I møder en vinder af opdrætningsløbet i 54 med Ken Ecke, og den er måske svær at besejre, men det her er jo også en god hest, og kommer til at blive en god hest. Ja, på sigt bliver han god. Løbet på onsdag, der vil jeg være glad, hvis jeg kunne tage en 3. eller 4. plads. Så er jeg meget tilfreds. Og så har du fået 3 starter med ham i år. Hvad skal der så ske hen over vinteren, og hvad forventer du næste år? Ja, men så bliver han nok pakket lidt sammen her et par måneder, mens vi har lidt vinter, og så træner han stille og roligt videre, og så til næste år er han jo meldt i alle de her overgangsløbere. Der er det jo klart, at vi skal prøve at se, om han kan blive god nok til at være med, men vi kender også den svenske konkurrence. Det er jo ikke, de er jo ikke så nemme at lege med de svensker. Men din fornemmelse for den her hest lyder som om, den er god? Jeg tror, han har nogle af de ting, der skal til. Han har styrke, han har fart, og han rører sig fint, og rejsen her i søndags på Lunden tog han også rigtig fint, fuldstændig afslappet og rolig. Det tror jeg, det er et stort plus for sådan nogle heste.